Hej alle sammen. I dag skal vi lave en... mit navn er... frispark challenge. Og jeg starter. Den bold er let. Ja, god tur. Og man har 3 forsøg. Ja. Jeg har 3 bolde. Du ramte en. Ud af 2. Et point, mand. Ej, det der, jamen, jeg er vant til at skyde frispark. Men ja, jeg skyder lidt for hårdt. Hej, jeg hedder Sebastian. Vi skal have frispark mod Jeppe. Jeg driver normalt Kiko. JS mellemrum 7. Ja, så man kan slå Jeppe. Altså, jeg har jo lige skudt, og det gik sådan... Semi. Altså, måske lidt godt. Ja, der er et mål, men... God tur. Sidste. Hvad der? Okay. Det er sgu egentlig Jeg synes, det skal være 2 eller 1,5. Nå, god tur! Vi skal så til at lave frispark. Part 2. Ja, part 2 af frispark. Men vi har jo lavet etteren på kanalen. Eller det er jo den samme video. Ja. Men vi skal tilbage. Ja. Fordi jeg er sikker på, at jeg skyder den herover. Må sige, fede heste det hen. Ja, hvad skyder? Det var volden. Han skyder. Og han scorer. Så lort, den der. Men Kalundborgs målmand, han skulle heller ikke redde. Han er simpelthen så dårlig. Han begynder at tude over med bolden ligger ved siden af ham. Og jeg skulle ind i mål, og begynder han at græde og sige, af min hånd. Øj! Den her Kalundborg heller ikke reddet. Nu er der faktisk ret meget pres på. Okay, der rører meget pres. Fuck, det er lort. Hvad har du at sige til det? Det er nogle lortskud. Okay. Så er det igen. Anden gang. Ja, Jeppe har scoret 3 mål. Nej, jeg har skåret 4. Ja, 4 i alt, men 3 i Sidste. Nå, kom så. Jeg tager den her. Jeg ser, hvad du kan, mand. Hvad fuck var det for et skud? Ja, du har allerede fået point. Ja, Nu skal jeg bare tage det sidste. det står der 1-1, hvis du misser på alle dem her. Den var tung. Det var ikke engang 1 point, altså. Ja. Jeg tror, jeg vandt den her. Helt klart. Det var bare. Det gik godt. Anden runde gik Ja, det du lort. skal ud og have en bold. Vi ses!